her tidspunkt får bedre selv. De får i hvert fald flere baner, det ved jeg. City Container. Uden ham, det er jo Martin, som er en C-række. Uden ham havde det ikke kunne lade sig gøre. Sydbank, som er medsponsor også, har bidraget til puljen. Og Wilson har sponsoreret nogle catcher. Det er vi super glade for. Så vi må respektere, at vi ikke bliver 100 mand til Challenger-turneringer længere i Danmark. Det er åbenbart tiden. Måske er det også tidspunktet. Vi plejer at holde vores turnering i november, og i år blev det så i september. Der var flere i år end sidste år, så jeg ved ikke rigtig, hvor den ligger henne. Måske er det bare konceptet i sin helhed, eller så er det vigende medlemstal. Jeg ved det simpelthen ikke. Men hvis I ved, hvad der skal til. Jeg har snakket med Asger om det, hvad det er, der skal til for at tiltrække endnu flere mennesker, for vi vil gerne have spillet på 8 baner. Vi vil gerne have været 100 mand. Og vi ved altid ikke, hvad vi skal gøre for at gøre det mere attraktivt. Vi ved, at vi kan afholde det på 2 dage, fredag og lørdag.